Hvad så sammen, og velkommen til en lidt anderledes video. Og før den her video sådan går for alvor i gang, så skal jeg lige sige, at den er sponsoreret af de dejlige mennesker fra Kids Cool Shop. Så er det ligesom på plads og sådan noget. Men hvad er det helt præcis den her video, den har med Kids Cool Shop at gøre, siden de vælger at sponsorere den? Jo, nu skal du se. I den opkommende vinterferie. Jeg ved godt, der er lidt tid til. Okay, det er okay. Den kommer snart. Men i den her kommende vinterferie, så er der en masse FIFA-turneringer rundt om i landet, som I ved, så er jeg stor tilhænger og elsker af FIFA-turneringer. Men jeg kan dog ikke komme, eller det kan jeg godt, men jeg kan ikke deltage i dem her. Som I kan se nu, så er vi inde på Sports Gamings hjemmeside. Og det er her, du kan få al information i forhold til de her FIFA-turneringer rundt om i din lokale Kids Cool Shop. Og i vinterferien, der kommer altså en FIFA-turnering rundt om i hele landet. Der kommer en masse FIFA-turneringer. Og hvis vi starter fra en ende af, fordi de ligger jo selvfølgelig ikke samme dag, så starter vi den 12. februar, og det er i Vordingborg. Så tager vi dagen efter til Svendborg, så tager vi til Odense. Sorry, jeg mener Odense. Så har vi Horsens, Silkeborg, Viby, Aarhus, Køge, Frederikshavn og Aalborg. Eller Aalborg. Jeg skal nok stoppe nu. Så ja, vi er rundt om i hele landet, i Nordjylland, Sjælland, Midtjylland området, lidt sydligere Jylland, vi har Fyn. Vi er over det hele. Men kan alle så bare komme og deltage i de her FIFA-turneringer? Nej, det kan de ikke. Kan jeg deltage? Nej. Og hvorfor kan jeg ikke det? Og det er fordi, at alle de her FIFA-turneringer, det er for børn i alderen 7-14, så der går jeg ikke helt ind under. Cool, så prøver jeg at finde den bedste til FIFA i Danmark, muligvis. Hvis man selvfølgelig bor tæt nok på en lokal Kids Cool Shop, som altså er mellem 7 og 14. Så hvis du føler, at du har en imod til at vise, hvor god du er, eller bare gerne vil have en rigtig sjov dag med dine venner, så er det her helt klart noget for dig. De her FIFA-turneringer, de varer til de her cirka 5 timer fra 11 til 16. Og det koster blot 50 kroner at deltage. Men hvis I for eksempel er en gruppe på, lad os sige 4. I er 4 gode venner, men måske kun 2 af jer har lyst til at deltage i den her turnering. Så kan 2 af jer altså bare komme ind og betale de 50 kroner for at deltage i turneringen. Og jeres 2 andre venner kan stadig tage med, have en sjov dag, være med i Just Dance aktiviteter. Fordi det er gratis, det kan alle være med i. Men det skal altså lige sige, der er kun plads til 64 til hver turnering. Så det er om at være hurtig ude. Det vil ikke være sjovt, hvis det pludselig bliver udsolgt eller noget, du ikke nåede det. Men ja, selvom vi alle synes, det er rigtig sjovt at være til de her FIFA-turneringer. Hvis man så er en af dem, der faktisk er rigtig god, så vil man også gerne vide, hvad får jeg egentlig ud af det, hvis jeg nu er den bedste. Og hvis du er den bedste i din lokale cool shop, eller i hvert fald i top 3, så lyder præmierne sådan her. Hvis du så heldig nu hen og får en tredje plads, så får du en medalje. Ja, et gavekort til PlayStation Store på 200 kroner. Anden pladsen får igen en medalje, gavekort til PlayStation Store på 200 kroner og en plads i landsfinalen, som vi kommer ind på senere. Er du så heldig at blive den lokale Kids Cool Shop mester, får du en pokal. Ja. En medalje og gavekort til PlayStation Store på 400 kroner og selvfølgelig også en plads i landsfinalen. Og sådan er det til samtlige af de her turneringer, at top 2 får altså en plads i landsfinalen. Og det er i alle 9 Kids Cool Shop butikker over hele landet. Det vil så sige, at vi får 18 deltagere til den her landsfinale, som finder sted den 24. februar i Silkeborg. Så hvis du er så heldig at bo i Silkeborg, så har du både en lokal turnering den 16. og semifinalen finder også sted i Silkeborg. Og hvis du er så heldig, det er nok mere held end forstand, hvis du er så god at nå hele vejen. Du nåede en top 2 til din lokale Kids Cool Shop, og du når hele vejen til finalen den 24. februar i Silkeborg, så får du, og jeg er faktisk jaloux, et pokal, som vi alle gerne vil have. Jeg har sådan en enkelt medalje hængende der, der er ikke så meget pral af. Pokaler, ikke så mange. Og et gavekort på intet mindre end 3.000 kroner til Cool Shop. Hvis jeg var 7 år gammel og fik 3.000 kroner til Cool Shop, jeg ved ikke, hvad vi gør. Mit liv vil være fuldendt. Så du kan altså både komme og have en rigtig god dag med dine venner og hygge dig til de her turneringer. Og hvis du samtidig er god, så kan du gå derfra med nogle sindssyge præmier. Der er selvfølgelig link til det hele i beskrivelsen. Gå ind og tilmelder til de forskellige turneringer. Der er meget stor sandsynlighed for, at du bor i nærheden af en af de her byer, fordi de ligger over hele landet, dem her. De er spredt godt ud. Men der er et lille twist. Bare fordi jeg ikke kan deltage til de her turneringer, hvilket ærger mig lidt, når jeg ved, at du kan få 3.000 kroner og en pokal, så betyder det ikke, at jeg ikke kan komme. Og det gør jeg. Den 24. februar i Silkeborg, landsfinalen, der kommer jeg. Ja, okay, den havde jeg svært komme, okay, fordi du så thumbnailen og til. Ja, okay. Det er måske ikke så overraskende. Men ja, den 24. til finalen i Silkeborg, der kommer jeg. Og der kan du få muligheden for at spille FIFA mod mig i den her, i løbet af den her eftermiddag. Men hvis du kvalede til finalen, så er du god, og så ved jeg ikke, om jeg har lyst til at møde dig. Men det finder ud af til den tid. Så hvis du har muligheden for at tage til de her FIFA-turneringer, gør det. Ud fra egen erfaring, så elsker jeg at være til FIFA-turneringen. Og lidt jaloux over, at jeg ikke må deltage. Men sådan det. Så jeg ser rigtig meget frem til at se jer den 24. februar i Silkeborg i Kids Cool Shop. Og ja, hvem ved, måske bliver det lige præcis dig, der går derfra med den store pokal og et gavekort på 3.000 kroner til Cool Shop. Men ja, det bliver altså afslutning på den her video. Som sagt, link i beskrivelsen til det hele. Smid endelig en kommentar med, hvis du har planer om at komme til nogle af de her turneringer.
og ikke mindst, hvilken by du har planer om at komme til. Og ja, ellers er det alt derfra. Vi ses næste gang. Hej hej.